Christina Jørgensen, og jeg er playmaker. Emma Friis, venstrefløj. I dag skal vi snakke om straffekast, og der er mange forskellige måder, man kan vælge at gå ind til straffekast på. Jeg prøver at gå ind og måske tænke sådan, at jeg skal være god til at kigge på målmanden og ikke beslutte mig inden. Og så har man selvfølgelig nogle vaneskud, som man har ved alle andre skud også, som man er dygtig til, som man skal bruge, men også man skal vide, at målmændene kender. Hvad tænker du, Emma? Ja, jamen jeg er meget enig. Jeg har nok også de samme taktikker som dig. Jeg prøver nok også at sende nogle signaler med min arm for at få målmanden til at tro det ene, og så prøver at skride et andet sted. Ja. Så det der med, at man er god til at prøve at kigge på målmanden, og være også god til at vælge den rigtige beslutning på et splitsekund, og stole på, at de systemer og taktikker, man har, de nok skal gå godt. Yes, så går jeg hen, og så kigger jeg, og så kan jeg se, at Althea, hun er lidt langt fremme, så ved jeg, at måske en af mine spidskompetencer, det er, at jeg har et op, så jeg tror, og så går hun måske med mig ned, og så på den anden, så holder jeg armen højt og laver loppet over. Ja, og jeg går også bare hen mod stregen. Jeg kan ret godt lide at placere mig længere ud til den ene side, end at stå i midten, men det er noget, man kan veksle lidt imellem. Og så tror jeg, at jeg selv prøver at sende nogle signaler for at få målmanden til at gøre noget, så det ikke bliver for meget på deres præmisser. Jeg prøver at gå hen, og så kan jeg se, at Althea er ret langt ude. Og så når fløjtet lyder, så vil jeg prøve at lave en skudfinte først. Og så kan jeg se, at hun går til den ene side og prøver derefter at skyde til den anden side. Bliv ved med at øve dit straffekast og ikke være bange for at udfordre dig selv. Ligesom normale skud fra positioner, så er straffekast også en disciplin, man altid kan blive bedre til. Så ja, det er vigtigt at få nogle gentagelser ind.